Christian, du skal fandme lære at græde, når jeg lægger på. Hvad? Det er du godt nok ringe til det her, Christian. Christian, det går ikke det her. Okay, Morten, jeg prøver bare at være sjov. Husk nu på mig, når du lægger på. Du er min bedste, bedste ven. Jamen, nu høj da. God aften alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Kendte Blogger i Danmark. Hvis du er til børnebloggeri, lidt mere skræmmende blogger, samt tilberedning af dametøj, så skal du bare blive hængende her og se, hvad Christian har godt og til dig. Den første, vi skal tage hånd om, er Mads. Og nu spørger I sikkert. Okay, og Christian, hvem er ham, Mads? Jo, Mads er ham, vi bedst kender fra Mortens blog. Ja, Mads er ham, den åh, så søde og bedårende dreng, der medvirker i alle Mortens videoer. For eksempel i der Hannah Montana's Grosdrive. Fabbe-videoer. Please, Christian, fortæl os noget mere om Mads. Jo, som man for eksempel kan se her, så hader Mads rimelig meget skolen. Lektier. Åh, jeg magter det ikke. Han er også rimelig glemsom. Hvorfor går min mobil hen? Mads, du er jo lidt skør, ikke? Ja, jeg er jo ikke skør. Det er du altså. Det forstår jeg altså ikke. Jamen, så går du ned og spørger din mor, hvad 1 plus 1 er. Jeg går lige ned og spørger min mor, hvad 1 plus 1 er. Det er godt, min dreng. Det næste, vi skal snakke om, er Razi. Sådan en lidt mere skræmmende person. Nok mest på grund af det her billede. Let's talk business. Let's talk business. Og hvis I synes, det var creepy, så tjek lige det her ud. It's my red face. Oh yeah. Udover alle de her skræmmende billeder, han har, så har han også lige så skræmmende videoer på hans blog. I am your biggest nightmare. I am your biggest nightmare. Oh. Razi har også en stor drøm om at blive model en dag. Og ja, hvorfor ikke? Altså prøv lige at tjekke den her sexede fyr ud, mand. Oh yeah. Og til sidst nævner han også, at hvis du har et job til ham, så bare skriv til ham. Den sidste, jeg vil dele med jer, er Idas verden. Åh, Christian, hvad er det for en verden, hun bor i? Jo, Ida går for eksempel meget op i mode. Hun har da også udseende til at nå langt i modelverdenen. Jeg er typen, der træner meget lidt. Nå, okay, but anyway. Ida får desværre ikke blogget så meget for tiden, fordi hun går på efterskole. Men bare roligt, hun lukker ikke sin blog ned. Hun råder jer nemlig til at se hendes ældre videoer, hvis jeg løfter det. Her kan man blandt andet gå ind og se videoer som dem her. You're so sweet, which is why I'm like totally falling in love with your friend. Jeg vil også lige slutte af med at sige, at hun har fandme også talentet til at blive en kendt musiker. Spil den fløjte, Ida. Mere, Ida! Oh.